Hej, jeg vil gerne fortælle om en rigtig god billedbog. Det er denne her, der hedder Giv den gas, Ine. Den handler om en pige, der hedder Ine, som er 6 år gammel. Hun er let til bens, og hun er sej i hjertet. Og den hun allerbedst kan lide at være sammen med, er hendes lillebror, der hedder Hasse. Hasse, han er 2 år gammel. Hans yndlingsdyr er traktor. Hans yndlingsfarve er traktor. Det han allerbedst kan lide er traktor. Og den han allerbedst kan lide at være sammen med, det er Ine. I denne her bog, der er det vinter, og Ine og Hasse, de skal ud og hugge brænde. Og faktisk så bliver det til, at Ine og Hasse, de vil ud og fælde et træ ud i skoven. Så de kommer ud i skoven med økse og det hele, og Ine begynder at fælde et træ. Hun giver den rigtig gas. Og pludselig så får de selskab af nogen, og det vil jeg lige vise jer, hvem det er. Det er dem her. Det er alle skovens dyr. Og faktisk så får de besøg af en mere. Skal jeg vise jer nu? Det er denne her. Og gæt lige, hvem der synes, det er dejligt. Jeg vil ikke fortælle, hvordan historien ender, men jeg vil anbefale den på det varmeste. Det er en fin lille historie i sådan et dejligt børneunivers, hvor virkeligheden ikke snærer for meget. Sproget er enkelt og præcist og ligger godt i munden, og bogen er bare sjov for både børn og voksne. Illustrationerne er alle sammen klippet eller revet ud i pap og papir. Jeg vil lige vise jer en mere af dem. Det er denne her, kan man se Hasse og Ine derovre ved pejsen. De er super smukke og stemningsfulde, som de er. Og måske så kan man også blive inspireret til selv at lave noget i pap. Man kan jo starte med en lille brille, som denne her. Rigtig god fornøjelse.